Og nu, mine damer og herrer, hører de en splinterny sangkvartet, The Jupiters. Skibet er lavet med sang og med svind. Ønsker programmer for langt, hvad de vil. Radio, reklamer og skører idé. Bare stil ind, konstater, hvad der sker. Vi tager en sejltur på luftens lækre bølger. Og det er noget, der forfølger. Det ved de bedst. Vi er ombord, de er lyttende gæst. Elsket og hadet, skibet er ladet. Ladet med smil og fest. Det kan være roligt, herr støjdirektør. Under de givende forhold skal jeg selv personligt tage med af sagen. Toms guldbare! Jeg mener chefen for hærens øverste alarmberedskab. 19. bataljon, 7. kompagni, 6. afdeling. Jeg vælger krigsminister. Jeg vælger krigsminister. Sangen de hører og synger. Har vi selvsagt i år. Her står for sammen en lyngre. Sømænd der er ombord. Jeg vil, herr krigsminister. Jeg skal personligt tage mig af sagen. Ønsker programmer for langt, hvad de vil. Radio, reklamer og skøver i del. Bare stil ind, konstater, hvad der sker. Vi tager en sejltur på luftens lette bølger. Om det er noget, der forfølger. Det ved de bedst. De er ombord, de er lyttende gæst. Ja, det er mig personligt. Elsker og god aften, kammerat. Ja. Ja, jeg lytter til You Fighters. Ja, det er mægtigt. Ja. Nej, jeg siger, det er mægtigt forkert. Skibet er lavet med sang og med spil. Ønsker programmer for langt, hvad de vil. Radio, reklamer og skøver idéer. Bare spil ind, konstater, hvad der sker. Vi tager en sejltur på luftens lette bølger. Om det er noget, der forfølger. Det ved de bedst. De er ombord, de er lyttende gæst. Elsket og hadet, skibet er ladet. Ladet med smil og fest. Vi fire synger kun i KE-skjorten.